God aften, mine damer og herrer, og Guds fred med jer alle. Jeg er kommet herind i aften for at fortælle jer lidt om Kristelig Fagforening. Denne ophøjede og erhverdige organisation, der forener både arbejdere og arbejdsgivere i et fælles kristent harmonisyn. Vi bygger fælles på det kristne livs- og menneskesyn, men altid den anden kendt til og er din arbejdsgiver. Han giver dig arbejde, og var det måske ikke det, hvor Herre gjorde, da han skabte både himlen og jorden? Jo, han arbejdede i hele 6 dage, uden hvile eller pauser. Og er det måske så for meget forlangt, at vi mennesker gør det samme? Pauser kan vi holde om søndagen, når vi går i kirke. Som gode kristne mænd og kvinder forkaster vi klassekampen. Vi vil have frihed til selv at vælge. Vi vil have individuelle lønforhandlinger. Vi behøver ingen overtidsbetaling, ingen afspacering. Vi behøver ikke nogen som helst erstatning for noget som helst. Men understøttelsen, den skal ned. For vi tænker med hjertet og drømmer om friheden. 10. Hvor arbejdsgiver er vor Gud, og hvor Gud er vor arbejdsgiver. En rose så jeg syde op ad den frosne jord. Den kan vi ikke lide, for den er noget lort. Den hedder SIG. De bruger mange penge, hvad mon de bruger dem til? Ja, hvad bruger de dog alle disse penge til? Men nu skal I bare høre. De bruger dem til at uddanne tillids- og sikkerhedsfolk, som skal forbedre løn- og arbejdsvilkår. Jamen, er det i overensstemmelse med vores kristne livs- og menneskesyn? Er det i overensstemmelse med Guds ord i Bibelen? Nej. Her i verden får man løn som forskyldt. Og på den yderste dag er det vor Herre, der fastsætter løn. Ja, derfor kræver vi jo godt nok heller ikke så meget i løn. Og der er kun én ting, der er sikkert her i livet. Det er, at vi skal dø. Muligvis ved en arbejdsulykke. Men arbejdet, det nedlægger vi altså aldrig. Det ved Gud. Kom til Herren, at han kan vise jer noget og barmhjertighed. Først skal I lære Herren at prise, og så får I noget at spise. Amen. Den grimmeste rose er fundet blandt stiveste torne og brunnen, og det er de røde baroner. De tænker kun på danske kroner. Vor Herre er vor arbejdsgiver. Ham tjener vi gerne med iver. Vi bruger gerne vor fritid, mens SID råber på frihed. Men den virkelige frihed, den finder I hos os.
Her har I for eksempel ikke mulighed for at stemme om jeres overenskomst. Så er I jo fri for det. Her har I heller ikke mulighed for at stemme om, hvem der skal lede jeres fagforening. Så er I jo også fri for det. Se, det er jo ikke frihed. Jeg vil dog godt have løftet sløret for, hvem der sidder i vores hovedbestyrelse. Det er såmænd toppen af Indre Mission. Og findes der bedre garanti for den personlige frihed? Ja, jeg spørger. Men nu vil jeg forlade jer, mine kære børn, og overlade jer til selvransagelsen. For jeg er som bunden, der spreder sædekorn. Nogle falder på stene, og af dem bliver der intet. Andre, de falder på frugtbar jord. Og se, de begynder at spire og gro. De fyldes af en indre rigdom. Sig, de skal ikke tænke på solidaritet med de svage. Men tro nu ikke, mine damer og herrer, at vi bare er nogle tørvespillere. Nej, som den seriøse fagforening vi er, reklamerer vi ofte i Se og Hør og i Metroavisen. Og netop fra Se og Hør, eller var det Metroavisen, har vi hyret Maria, som nu vil komme ind og udlevere indmeldelsesblanketter og overførelsesblanketter til alle jer her i aften, som vil modtage det glade kristne budskab. Men altid den anden kendt til og er din arbejdsgiver. Kom du blot ind, mit kære barn. Halleluja, halleluja. Kom blot nærmere, mine små hjernelam. Halleluja, halleluja. Amen, her er plads til mange flere. Halleluja, halleluja. Er hun da ikke yndig, det søde barn? Halleluja, halleluja. Amen, nu skal I jo heller ikke alle sammen vælge ud af SED. Der skal jo også være nogen til at betale for overenskomstforhandlingerne. Du